Jeg hedder Jette Posborg, og jeg er en af 12 piger, som er så heldige at bo her på Toldbodgade 12, hvor vi sammen har et stort atelier, som vi har delt op i hver vores værksted. Og det er vi alle sammen meget glade for, og vi har et utroligt godt samarbejde, hvor vi hjælper hinanden og giver hinanden positiv kritik, så vi måske en dag, hvor vi har svært ved at komme videre i vores arbejde, er god til at gå ind og guide hinanden. Men værkstedet her før i tiden, det har været dels kunstskole. Den del, vi bor i, har været kunstskole. Og den øverste del har været Hans Christian Thomsens værksted. Og så langt jeg kan huske tilbage, så har der været tæppefirma her. Men desværre så er det her en nedrivningsejendom, så vi er her på lånt tid. Der skal selvfølgelig bygges flotte lejligheder her. Men vi har et års opsigelse. Og indtil i dag har vi i hvert fald et år tilbage. Så vi er heldige at komme med i næste års åbne atelierdøre også. Så det er vi selvfølgelig begyndt at planlægge. Vores åbne atelierdøre i august måned, det har været nogle rigtig dejlige dage. Vi har haft så mange glade, interesserede og motiverede besøgende, som dels er kommet for at kigge, hvor langt vi er i vores maleri, og dels for at købe kunst med hjem. Og begge dele er vi jo utrolig glade for. Vi plejer, når vi har haft åbne atelierdøre, så hold evaluering. Og det skal vi selvfølgelig også snart have. Og der taler vi om, hvordan vi nu skal gøre det næste år. Alle vi piger, der maler her, nu er vi altså piger for tiden, men når der er et værksted ledigt, så er mænd også velkomne. Men vi har alle sammen haft vores fortid nede på Kulturspinderiet, hvor kommunen har sin værksteder oven på selve udstillingsarealet. Og der har vi startet op, og for mit vedkommende, der startede jeg i 2005, og var heldig at have en lang periode dernede. Men når man har haft et bestemt antal måneder, så må man faktisk ikke være der mere. Så er det andre, der skal have lov til at have mulighederne. Og det synes jeg faktisk er en fin idé, så mange her i kommunen kan få lov til at komme ned og starte op med at have et godt værksted til at male i og få tid til at male og ro til at male. For det betyder meget, at man har ro til at male. Når jeg i dag maler, så er det ikke fordi, jeg noget, jeg lige har fundet på som voksen. Så er det faktisk, fordi jeg altid har gjort det. Jeg havde et par dejlige forældre, som var gode til at sætte sig med mig. Vi lavede altid noget praktisk, et eller andet med vores hænder. Eller i det hele taget, alt hvad man selv kunne frembringe, det gik man ikke hen og fik andre til at lave for en. Og på den måde, der sad vi jo tit om aftenen og tegnede og malede. Min mor, hun læste en masse bøger, og så hørte vi hørespil i radioen. Vi havde jo ingen fjernsyn dengang. Og min far og mig, vi sad så med en æsk farvekridt, som jeg efter lang tid har ønsket mig, fik i julegave. Så sad vi og tegnede et eller andet billede, som vi havde bestemt os for, det skulle vi male. Og min far, han sagde altid til mig, nej, dit, det er altså det bedste, Jette. Så jeg var jo glad og stolt allerede dengang. Og det var jo ikke bare sådan, at vi sad og tegnede og malte, uden at have noget at have set, fordi vi var utrolig meget ude i naturen. Vi gik rundt ude i mosen. Vi gik rundt ude i skoven. Og vi gik der ikke bare. Jeg blev altid mindet på at prøve at kigge på bladene. Prøve at se, hvor forskellige farver de er. Prøve nu at se på himlen. Prøve at se på de fugle. Min far, han var lidt trist over, at jeg aldrig kunne lære fuglens navn. Men det kunne jeg ikke. Jeg nøjes med at se, og det fik jeg en utrolig masse ud af. Så noget som at se i skovbunden. Der var et væld af farver, og alt det tog vi med os hjem, og vi talte sammen om det. Vi gik ved åen, og dernede der er der jo ikke bare en stor, lang tarm, der snor sig hen mellem grønt græs. Nej, der var mange farver nede i åen, alt efter hvordan farverne spejlede sig fra himlen. Der er ingen steder som i naturen, hvor man kan lære så meget om farver. Det er faktisk det allerbedste sted at lære om farve, om hvad der sker. Jeg har så mange oplevelser med fra min barndom, men så var det også dengang, der kom der jo
kunstsælger ud til os, og de kom om aftenen, når mine forældre var færdige med at arbejde. Og når de så kom ind, så de slæbte en masse billeder ind i vores hjem, og det skulle vi jo sidde og kigge. Der sad jeg jo altid foran et eller andet billede, og skulle forsøge at male det. Og det var jeg med til mange gange. Så på et tidspunkt, der kan jeg huske, min far, han synes nu, den her tøs, hun skulle altså også ordentlig tid i seng. Hun skulle ikke være op, hver gang der kom gæster. Og jeg blev sendt i seng, og det havde jo sådan set aldrig tilgivet ham, jeg ikke kunne få lov til at være med hele aften. Og det har vi morret os meget over mange gange, fordi ellers så har jeg ikke haft hårde forældre. Jeg har haft bestemte, konsekvente forældre, men jeg har ikke haft hårde forældre. Så det har vi morret os over lidt tit. På den måde, der udviklede tingene sig meget. Og det er senere hen, jeg er gået hen og blevet lærer. Og det er jeg glad for i dag, for det er et arbejde, jeg er utrolig glad for og har meget glæde ud af i min hverdag. Jeg har de fleste årene haft billedkunst, musik og dansk. Nu lige sidder jeg som halvtidslærer og underviser i dansk. Og når børn de arbejder med billedkunst, så er de jo tit utrolig spontane. Og des yngre de er, des mere spontane er de. Des ældre de bliver, des mere kritiske bliver de, og der skal de samtidig føres og guides frem for, at de tror på sig selv. Men ellers at gå hjem efter en hverdag, hvor man arbejder kreativt med børn, det er utroligt givende. Og det blev jeg aldrig færdig med, og det vil jeg altid sådan huske som en af de store ting i mit liv. Ellers så kan det fortælles mange ting om, ja, før jeg blev lærer, der mente jeg også, at jeg skulle være dekoratør. Og det har også givet mig mange gode ting med på vejen. For dengang, der lavede vi rigtige vinduer, det gør man ikke nu. Nu køber man alting færdigt at stille ind i vinduet. Men dengang, der var vi ude på gårdene på deres loft og finde gamle ting til at stille i vinduerne. Vi gik på stranden og fandt ting til at stille i vinduerne. Og det var ikke bare sådan, det skulle stilles ind, det skulle bygges op. Og så noget som perspektiv og vinkler og ting og sager, det blev vi også belært om, når vi skulle bygge et vindue op. Det var rigtig sjovt. Men alligevel så fandt jeg ud af, at jeg vendte tilbage til min tanke fra min barndom om, at jeg skulle være lærer. Og des længere tid jeg kom hen sådan i min tid som lærer, des flere oplevelser fik jeg med mig. Og så min første leder ude i Funder, han var altid så rar, at han var god til at sende mig, give mig lov til at komme på kurser i alle mulige forskellige ting vedrørende billedkunst. Samtidig når jeg kommer og siger, hvad så? Tror du, at det kan blive så, jeg kan få lov til at komme på det kursus? Så kunne han godt hit på at sige, altså ved du hvad, Jette, jeg synes godt nok, det lyder lidt skørt, men du får lov til at komme afsted, du får nok noget godt ud af det. Og han kommer her også dagligt, selvom han er gået på pension, eller ikke dagligt, han kommer her jævnligt for at se, hvad der sker hernede. Og det er jo rart. Også er rart at kan snakke med ham om den tid, vi har haft sammen. I 93, der var der nogle af vores venner, der var flyttet til Grønland. Og de havde så nogle butikker deroppe, deriblandt en butik, hvor de solgte billeder og tøj og beklædning. Og på det tidspunkt, der arbejdede jeg meget med at male på silke. Hvilket det er altså utroligt spændende at male på silke, fordi arbejdet med farverne på silke, det giver en utrolig glæde. Jeg ved ikke hvorfor, det gør det også, når man maler på lærred, men det med silke, det er lidt anderledes. Måske fordi det flyder mere, det ved jeg ikke. Men der kom damen og sagde, ved du hvad Jette, du skal altså male nogle billeder til min forretning, og de skal handle om Grønland. Så kigger jeg på hende og siger, jamen ved du hvad Else, jeg ved jo ikke helt, hvordan Grønland ser ud. Jeg har godt nok fra min barndom læst den af nok. Bøgerne omkring er nok, og jeg har også set film på fjernsynet, men det er alligevel. Om det skal du altså. Okay, tænkte jeg, det ville jeg jo gerne, det synes jeg var spændende. Så tog jeg og gik på børnebiblioteket, og så fandt jeg en masse børnebøger. Og på den måde kom jeg i gang med at male grønlandske billeder. Og så har jeg siden gjort det. For så sker det i 95, min søn flytter til Grønland og bliver grønlandsk gift. Og tager et barnebarn med sig derop på 3 år og 0 år. Og det er jo ikke så godt, for det er langt at være væk fra de her 2 børnebørn. Så i 97, der bestemmer min mand og mig, at vi og vores yngste søn, at vi vil flytte til Grønland og prøve at få arbejde derop.
Og det fik vi. Jeg kom ind i folkeskolen deroppe og var halvtidslærer og så musikskolelærer. Og samtidig med det, der kunne jeg få tid til at male. Fordi der var jo ikke nogen stor have og sådan noget stort hus, der skulle passes. Der havde vi en dejlig lejlighed for øvrigt. Så kunne jeg få tid til at male, og vores venner deroppe, de havde en stor restauration, og der blev jeg udstiller dernede. Og alle de 4 år, jeg var deroppe, der fik jeg lov til at udstille dernede, og det var slet ikke så dårligt. Så på den måde fik jeg malet en rigtig masse, mens vi var på Grønland. Lige før vi tog på Grønland, der havde jeg taget orlov i skolen for at kunne beskæftige mig med kunst, og der gik jeg på Silkeborg Kunstskole. Og det gav mig også utrolig meget. Jeg var på rejsehold, hvor jeg var i Egypten og i Tyrkiet. Det var meget spændende. Og jeg synes, det var rigtig flot, man havde den mulighed, man kunne få lov til det. Fordi det er jo altså ikke helt billigt. Den sidste måned, jeg gik på kunstskolen, lige før vi rejste til Grønland, der skulle jeg lære at male store billeder på lærred. Og jeg gik derind og troede, vi skulle lære at male med akrylfarve. Mit held det var så, at læreren sagde, nej, I skal godt nok male med olie. Og det har jeg altid syntes var så interessant, når jeg så oliebilleder. Det har altid sådan tiltalt mig. Så på den måde kom jeg i gang med oliefarven, og det har nok været mit held, fordi det kan jeg altså bedst arbejde med. Jeg hører til dem, der synes, det er svært at arbejde med akryl, fordi de tørrer alt for hurtigt. Det gør oliefarve heldigvis ikke. Så dem kan jeg arbejde med i nogle dage og flytte rundt på tingene. Det er sådan en anden ting. Nu er vi over at tale teknik. Men det var altså godt for mig at have med på vej derop. At jeg så stadigvæk maler grønlandsk, det gør jeg jo, fordi at de 4 år derop, de sidder så dybt i mig, at jeg et eller andet sted savner det utrolig meget. Selvom nu bor jeg her i Danmark, og det er jeg selvfølgelig glad for, at jeg vil helst blive, hvor jeg er. Jeg bor rigtig dejligt der med min familie, der hvor vi bor ude i Svejbæk. Men det sidder så dybt i mig, at jeg ikke rigtig kan slippe det, fordi jeg tror, det har noget at gøre med formerne og farverne derop. De siger mig så meget. Det her billede, det er jo så sammensat af en række fantasier omkring den grønlandske natur. Fordi der er der jo igen ligesom en form, der viser nogle både, der er gået i nødhavn. Når nogen kigger på det, så kommer de samtidig og siger, hvad er det der for noget? Ej, det har jeg ikke så lige tænkt specielt over. Måske har jeg tænkt, at det er klipper, men så kan de helt på at sige, det er lige en rumpen af 2 moskusokser. Og det kan det også godt være, at det er. Jeg synes, det er fint, man får sådan nogle tanker og associationer. Det er jo det, der er sjovest. Jeg har oplevet, at folk kommer og siger, er du godt klar over, hvad det er, du har på dit maleri? Nu er det ikke lige et maleri, jeg har her, men der er de kommet og siger, det er der små eskimoer, der vandrer rundt. Ja, okay, det er også sjovt at få sådan at vide. En gang, der kom der nogen og sagde om et grønlandsk maleri, det er jo Nørre Lyngvig Havn. Okay, siger jeg så, det havde jeg faktisk lige været ude her i foråret, og det synes jeg faktisk også, det lignede. Da jeg så solgte det her i juli, så sagde jeg, hvad er det for et, I har købt? Det var på en udstilling. Du ved godt, det er det der maleri, hvor der er alle de der hoveder, der snakker sammen. Og det fandt jeg så ud af senere, det var det samme som Nørre Lyngvig Havn, og det er simpelthen bare så dejligt, når folk de kan få så meget ud af, så meget forskelligt ud af at læse et billede. Og hvis vi går videre, så er det sådan ligesom, man sejler langt ind i stilheden og roen lige her omkring. Jeg synes, jeg ved ikke hvorfor, jeg synes, der er det sted her på billedet, der er så meget stilhed og ro og så ophøjethed. Jeg ved ikke, om det er fordi, det er de blålige farver. Der er det også det igen. Blå farver, lilla farver og alle forskellige farver, de har jo hver især deres betydning. Det er nogen, der bruger rigtig meget og tyde folk ud for de farver, de bruger. Og her er det jo igen et skib, der er på vej ind imellem de store klipper og sådan noget. Og man kan så sige, at der er flere perspektiver på det her billede, men det synes jeg heller ikke, det gør noget. Fordi jeg kan godt lide et billede, det er lidt, det behøver ikke at være nøjagtigt malet efter naturen. Altså være naturalistisk. Jeg synes bare, for mig er det bygget op omkring farven og formen og symbolerne i den natur, jeg godt kan lide at arbejde med.
hver gang jeg lukkede mine øjne, der så jeg altid billedet af et bestemt bjerg, der hedder Samitsjak, som var byens varetegn, som vi havde mulighederne for at kunne se lige ud for vores lejlighed, der hvor vi boede. Så det er nok en af grundene til, at jeg aldrig slipper det, også fordi min søn, han tillader sig jo stadigvæk, min ældste søn. Heldigvis har jeg nogle sønner, der bor herhjemme med børnebørn, men min ældste søn, han tillader sig stadigvæk at have 4 børnebørn deroppe. Så jeg rejser derop jævnligt, og det er rigtig dejligt. Og når jeg er derop, så går jeg selvfølgelig meget af tiden rundt og kigger. Og har altid mit kamera med. Fordi der er nok ikke nogen steder for mig, der er ret mange flere farver at se end derop. Der er et væld af farver. Der er et væld af planter, som ingen forestiller sig. Når jeg maler billeder derop fra, så er det ikke nogle bestemte steder, jeg tænker på. Men det er en blanding af alle de forskellige steder, hvor mine de mest intense oplevelser har været. Men det her billede, det er faktisk malet, som altså det er udsigt fra vores køkkenvindue. Det var ikke altid, man var heldig at få udsigt i de lejligheder, vi boede. Men vi var så heldige gennem 2 blokke at have udsigt over indsejlingen til havnen her. Og det er ingen, der kan se, at det er en havn, men det er så fordi, når jeg kigger ud, så kan jeg se et stort fjeld derovre, som vi kalder Malenefjeldet. Der dukker der sådan ligesom lidt land frem. Og der kommer den store båd, den er lidt rød malet, den er dusjet inde bagved, der er selvfølgelig tåget og diset. Det er derfor, at farverne herpå er svagere i forhold til de andre billeder. Og det er jo båden, der kommer fra Aalborg Royal Arctic Line. Det er utroligt flot, når sådan en stor båd, den kommer mellem bølgerne deroppe. Og så er der havnen herovre med indsejling med nogle symbolske huse. Og her, der er det faktisk en ø, vi kalder Valøen. Og det er der, man slæber val op for at partere dem. Og så er det ellers, hvad skal man sige, forgrunden. Forgrunden, det er lidt jord foran vandet. At det lige her foran er rigtig høje klipper, det kan man jo ikke lige se. Så det er meget dusset i forhold til de andre. Dengang vi flyttede op, der sagde folk til mig, nogle folk sagde, ej, gider du da at være i et land, der bare er sort og gråt? Og så kiggede jeg på mig, kunne ikke godt lige tage og komme derop, fordi hvis ikke I vil tro på det, I ser på billeder, så bliver jeg nødt til selv at komme op og opleve det. Det er utroligt, de farver, der er deroppe. Og når jeg sådan skal inspireres til at male mine billeder, så har jeg jo alle de der oplevelser i mine tanker. Og en gang imellem, der slår jeg også et billede op, sådan uden at have siddet og kigget på noget i forvejen. Men tit, så sidder jeg og kigger i mine bøger med smukke billeder om Grønland og kigger dem igennem og ser, er der et eller andet sted, du kan tage udgangspunkt i, når du maler et billede? Og dem finder jeg mange af, og tit er det svært at bestemme sig, men så går man i gang, man kigger på et billede, og så bruger man måske et andet billede til at komme videre på. Og selvfølgelig også mine fotografier, hvor jeg tit går tæt på farven for at kan lære noget om farven, hvordan den er. Men der skal man jo heller ikke tage fejl af, at når man går rundt herhjemme i Danmark, samtidig ude ved Vesterhavet, for eksempel op ved Løkken, der er det et bestemt boldværk, jeg altid går ud på, og der er det et eller andet sted, hvor at jern, det er ved at smuldre, og det giver simpelthen så mange farver. Og der sidder der så et af de her turkis reb eller tov, som man bruger til at binde bådene med, bare den farvekontrast, den er jo enormt spændende. Og den har jeg fotograferet mange billeder af, hver gang jeg er der, fordi der sker noget nyt hver gang. Det billede, der står for det stafeli her, det er ikke mit mere. Men det er jeg så heldig at have solgt her i weekenden, og de mennesker, der har købt det, de er utrolig glade for det, men de er på ferie, så de kunne ikke komme og hente det den anden dag. Men da det blev solgt, der oplever jeg selv dengang, at de står og kigger på det og spørger ind til mig nede på Kulturspinderiet, hvor det er udstillet. Og det er altså utrolig spændende og givende at være i dialog med de mennesker, der er interesseret i ens billeder. Det giver så meget til at tage med hjem og arbejde videre på.
Men det var om lørdagen, og hvor der var åbning i kulturspinderiet, og om søndag morgen kl. 10, der er der en, der ringer til mig og siger, altså Jette, jeg har lige været ude at løbe, og jeg kan ikke få det billede ud af hovedet. Tror du da ikke godt, jeg kan låne det bare i 10 minutter? Og det blev vi jo så enige om, at det kunne han jo nok godt. Og da jeg kom derned dagen efter, eller der så jeg så, der var sat rød plet på, så de ville altså gerne have det. Selvom de var bange for at få så stort et billede hjem med alle de kraftige farver på. Men de vurderede jo altså så selvfølgelig, at det var godt for dem. Men billedet, det er egentlig bygget op på den måde, som man kan... Altså, det er jo ikke de grønlandske klipper, som de er. Men det er symbol for de grønlandske klipper med de farver, der er. Og selvfølgelig er der ikke en ren gul klip og en ren orange klip. Men det er også tit bare for at vise... Det her, det er jo så mere formerne, der er vist. Og lidt lilla derovre, som jeg bruger i mine billeder, den her form. Fordi det er symboliserer den grønlandske nationalblomst. Og så ligger der tre både, og jeg forestiller mig, at de er gået i nødhavn. Men de er på vej ud af nødhavnen, for dels så er det ved at være gå fra ebbe til flod. Man kan se, at vandet det stiger op omkring bådene, så de kan komme ud af nødhavnen igen, når det blæser op deroppe, og det er vildt vejr. Så er det heldigvis lavet nogle steder, eller det er ikke lavet nogle steder, der er heldigvis nogle naturlige steder, man kan gå ind og lægge sig i læ for stormen. Og der er stilhed efter storm, kan man se, for ude foran isbjergen, der er det fuldstændig blankt vand. Jeg har oplevet at sejle derop i maj måned, hvor at vi sejlede ind i en fjord, hvor vi sejlede gennem et så tyndt lag is, så det knækkede ligesom glas. Det var altså en sjov fornemmelse, men det var så flot, så flot. Så de både, de er på vej ud af nødhavnen, forestiller jeg mig. Og man kan jo så se, det er aftenen, der er ved at komme. Når jeg går tur hjemme ved søen, ude ved Julesø, der lærer jeg noget af alle årstiderne. Vi har en stor eng, der lige går op til søen. Når jeg går der om foråret, så kommer alle de her svage, duschede farver frem. Og især de forskellige farver. Svage grønne. Når sommeren begynder at komme, så er det de kraftige lilla farver, der dominerer, synes jeg. Og de kraftige gule. Og når efteråret kommer, jamen det er alle mulige farver. Fordi det er sådan, når en plante den visner, eller er ved at sige farvel til, for at gå i hi til vinteren, hvis man kan sige sådan, så smider de alle de der farvepigmenter fra sig, som de har i sig. Så det giver en utrolig masse farver. Efteråret er utrolig fyldt med farver. Og vinteren, den er jo meget iset, og der er mange specielle blå, duschet blå farver og duschet grønne farver, synes jeg. Men altså, vi har alle sammen forskellige farveoplevelser, tror jeg, af hvad vi kan lide at se. Men det er de ting, jeg bruger sådan, til at blive inspireret af. Den der, den stod jeg og malede på ude til påskeudstillingen ude i Bryrup på Galleri Harpsø, hvor det så det var en besøgende, der kom til mig og sagde, er du godt klar over, hvad det er, du har derovre til højre? Og der havde jeg om morgenen hjemme lagt en bund, før jeg tog det ud. På den måde, som jeg nu plejer at gøre, og så sagde han, nej, det er jeg ikke. Du er godt klar over, det er en kajak derude og på fangst. Og på den måde, der er den jo så fået lov til at blive der, fordi der er en af de besøgende, der synes, det var en kajak på fangst. Og det kan jeg da godt se. Det er en kajak ude midt i vandet. Når jeg synes, det er så fascinerende at arbejde med temaet Grønland, så er det fordi, når vi har sejlet rundt derop, så kommer der så mange forskellige oplevelser. I starten, når vi sejlede rundt derop, så var jeg ikke spor bange. Men efterhånden, som tiden gik, så blev jeg mere og mere bange, fordi mine kolleger fortalte om alle de der ture, de havde haft ude på havet og inde i fjordene. Om hvor farligt det kunne være, og hvad det kunne ske. Men selvom jeg var rigtig bange, når vi skulle sejle, så kunne jeg heller ikke lade være, fordi så vidste jeg, at jeg gik glip af en masse.
Og min søn, han sagde altid til mig, altså ved du hvad, mor, du ved jo godt, vi ikke har tænkt os at dø, så nu må du altså slappe af, eller så må du sætte dig ned i bunden af båden. Og hvis jeg satte mig ned i bunden af båden, så kunne jeg høre alle de der små isgosser, der klirrede imod bådskanten. Så det bedste, det var nu altså at komme op og så følge med i, hvad der skete omkring en. Fordi så kunne jeg altid sige til dem, pas nu på derhen, der er en sort isgos, den skal vi udenom. Og så kunne jeg jo tit få at vide nogen, der altså lige tige stille, mor, så vi kunne nyde det lidt. Men det var så den ting, ved, det gjorde jo nok, at sådan noget som vand, det har jeg nok også altid lært det for barn, det skal man have en stor respekt for. For vand, det har jo det i sig, at det kan bære os mange steder hen. Ved hjælp af en båd, så kan man jo komme mange steder ud i verden og kigge og se. Og gennem alle tider, der er det jo alle, altså hvis vi går mange, mange, mange år tilbage, eller al den tid, vi har kunnet læse, der er det jo også blevet skrevet fortællinger og historier om hvad man kunne gøre, når man havde udvidet, ja, så kunne man sætte sig i en båd, og så komme langt, langt hen. Og det kan man jo stadigvæk. Og deroppe, der kunne vi komme langt ind i fjordene. Og samtidig så kunne vi sejle hen imod et stort, mørkt område, totalt sort. Nogle steder på mine malerier, der har jeg også sort klipper. Og det kan godt virke lidt voldsomt, men de er der. Og det virker lidt skræmmende. Kommer man så tæt hen til den klippe, så gror der simpelthen så mange ting derpå, så man bliver fuldstændig forbavset. Det her sted, det hedder Grånak. Og når vi har sejlet derind, så har vi sejlet derind og lagt båden rigtig langt ud i vandet og taget vores gummibåd ind til fjeldet, hvor vi så har gået nogle lange ture. Og når man tager gummibåden ind, og vi havde sådan en rigtig dejlig hund dengang, der var vild med at komme ud og komme ind, og jeg var simpelthen bange for, at den skulle revne den gummibåd med sine klør, men det gjorde det aldrig, det gjorde vi aldrig. Men bagefter, så når vi var inde og gå en rigtig dejlig tur op til søerne, der ligger inde i fjeldet, så sejlede vi derover til den store mørke klip der, og den ser jo rigtig farlig og voldsom ud på afstand. Og hvis der er uvejr, så er det jo også farligt at ligge op til sådan en stor, kæmpe klip der, fordi der kan man jo ikke rigtig komme ind og ligge i land nogle steder. Men når vi sejlede derover og lå og pilkede, så kunne vi samtidig få tre forskellige slags fisk på, og jeg glemmer aldrig vores svigerdatter, den første gang hun sad derinde med hendes pilk, så kom der en tors på og en rød fisk, og så en københavner, tror jeg, og hun skreg, og det var simpelthen noget af det morsomste, det glemmer jeg aldrig. Det var bare sjovt. Ja, så bare når vi sejlede videre, så kom vi jo langt ud til det mere åbne hav derude, det kan man godt se bagved. Men de her farver, de er jo vildere end noget mørk, men de er altså så intens deroppe, som de er her på. Og klipperne er så mørk, men når man kommer hen til den, så er den ikke mørk. Så er den fyldt med farver, rigtig mange farver. Så derfor min nysgerrighed, den altid været så stor, når vi har sejlet deroppe. Så kunne vi også sejle ud i det mere åbne hav, hvor de der store isbjerge kom flydende forbi os. Og isbjerge, de indeholder jo et væld af blålige farver, af lilla farver, af grønne farver, af turkis farver.